Ja, jeg vil byde velkommen til en introduktionsvideo til Zorin OS, som er et Linux-system, et Linux-operativsystem, og det er efter Windows 10 den blev lagt i graven af Microsoft, jamen så er den blevet downloadet 1 million gange. Og jeg har investeret i en lille computer, så jeg kan demonstrere den her det her Linux-operativsystem. Det her det er Zorin OS. Jeg kører den på en lille Lenovo M700 Tiny Computer, der består af en Core i3 processor med 16 GB RAM i og en 256 GB SSD-disk, og så en ekstern 1 TB almindelig harddisk. Og som I kan se, det her det er skrivebordet på Zorinen. Den her Zorin, den har så den egenskab, at man kan køre Windows-programmer ind via noget, der hedder Vine. Det har jeg ikke lagt ind, fordi det har jeg ikke behov for. Det her system, det er der ikke nogen der fortæller jer om, at det findes, fordi det sælger ude af Elgiganten og Power og Datagården og de forskellige steder. De vil ikke fortælle jer om det her system, fordi jamen, det tjener de ikke penge på. Så derfor skal man selv finde ud af det. Men har du en gammel maskine, for eksempel en gammel Windows-maskine, der ikke kan opdateres til 11, fordi 11'eren kræver den der TPM-chip der, og den kræver noget RAM, og den har nogle krav, som den gamle maskine ikke kan opfylde, så er det, at du skal prøve at smide Zorin OS ind, og så kan du få din gamle computer til at køre det resten af dens levetid. Og det her styresystem, det koster 0 kroner. Ingen abonnement, ingen årlig betaling, koster intet. Og programmerne til, det er open source, det vil sige, at der er åben kildekode. Og i forhold til Windows, der ringer den her ikke hjem. Det her er det system, hvor du har dine ting i fred, hvor Microsoft den kører en masse telemetri i baggrunden, hvor den ringer hjem og samler alt omkring din adfærd på nettet og sender til Microsoft. Det gør den her ikke. Det er et privacy-operativt system, hvor det er dig, der bestemmer. Og som I kan se her, brugerfladen ser fin ud, og jeg prøver at gennemgå den lidt, så I kan få en føling af, hvad det er for noget, det her Zorin OS. Og I kan se, at jeg har et skrivebord her med apps på, ligesom jeg har på Windows. Man kan også få forskellige skrivebord til den. Det her det er et GNOME skrivebord, de har modificeret, så det bliver lidt mere brugervenligt. Og ja, lad os gå i gang. Det tager lidt tid det her, men vi kan starte med menuen her. Vi har en menu her, hvor vi har inddelt det i kategorier. Vi har noget grafik med nogle forskellige programmer. Vi har noget internet med forskellige programmer. I kan se, vi har Firefox, vi har Thunderbird, vi har Vivaldi. Under lyd og video, der har vi Handbrake, som vi kender. Lollipop, det er et program til musikafspilning. Vi har OBS Studio, og vi har VLC Media Player, som de fleste af jer også kender. Så er noget programmering, det er bare mit hjemmesideprogram. Vi har nogle redskaber. Det er herinde, hvor man kan finde nogle værktøjer til f.eks. diskforbrugsanalyse til diske, noget lommeregner, noget skrifttyper, nogle tegn og noget tilpasning. Vi har noget science, eller det er bare noget til LibreOffice. Vi har nogle systemværktøjer. Man kan selvfølgelig opgradere Zorin OS'en til en betalt version. Det koster 379 kroner. Men det kan ikke betale sig, for de apps, man får i en betalt version, de ligger også i den her udgave, som vi har her. Man skal bare selv downloade det. Og her har vi så også softwareopdatering og software. Jeg har så lagt lidt ekstra ting ind i den, og så har vi selvfølgelig noget tilbehør. Det er det så brugerfladen, og man kan selvfølgelig lægge det ud på skrivebord, og man kan lægge det her ned. Hvordan man lige gør det, det kan jeg lige hurtigt vise. Vi tager grafik. Jeg tager for eksempel den der. Højre klik, så kan man sige tilføje til skrivebord.
Det er så til skrivebordet, eller fastskrevet til favoritområdet, som er hernede. Ret nemt at gå til. Lad os så lige se vores softwarecenter her. Herinde henter jeg alt softwaren, og det er inddelt i kategorier. Alt software herinde er gratis, koster ikke en krone, og det kører et system, der hedder Flatpak. Flatpak, det er sådan en container, programmet er pakket ind i, kører i et sikkert adresserum, så det vil sige, at går programmet ned, så går systemet ikke ned. Og Flatpaks, det er rimelig sikkert, det er fuldstændig open source. Kører man en Ubuntu Linux, så kører man Snaps. Snaps, det er et lukket format. Kildekoden er ikke tilgængelig, og det er dem, der laver Ubuntu'en, kan Nokia kalde, som bestemmer, hvor den Snaps skal køre. Men det her system kører Flatpaks. Og man har jo alt herinde, man kan få. Og man kan også bare søge på det heroppe, hvad man gerne vil have. Man kan gå herind og kigge. Vi kan prøve at gå ind og kigge under arbejde. Bum. Så skal den lige load lidt. Så er nogle gange lige lidt tid, før den kommer. Ja, den kommer der. Og I kan se Microsoft Edge, den er her også. Og som Office-pakke herinde, der kan man bruge LibreOffice, og man kan bruge OnlyOffice. Det er 2 gode open source Office-pakker. Dem kan jeg vise lige bagefter. Skal man bruge noget fotobehandling, så kan man bruge GIMP. Man kan også bruge Krita. Skal man bruge noget illustration, så er der Inkscape, eller også Krita. Skal man bruge noget desktop publishing, så er der Scribus eller LibreOffice Draw for den sags skyld. Skal man bruge noget videoredigering, jamen så er der KDE, KDE Live eller OpenShot. Og nu så jeg fik en notifikation her. Det er fordi, jeg har koblet den sammen med min telefon. Soinen den er koblet sammen med min telefon. Jeg har en app på min telefon. Kører via mit trådløse netværk krypteret over til min Soin. Og så får jeg notifikationer her, og hvis der kommer en sms, så kan jeg også svare på den via Soinen. Så det er faktisk ret smart. Men herinde, der kan man hente alverdens gratis programmer. Selvfølgelig ikke de programmer, man kender fra Windows, men alternativer. Og man kan få alt herinde. Der ligger omkring 50.000 programmer. Så der er nok at vælge med dem. Men man kan både redigere video på den, man kan skrive et dokument, man kan printe ud. Og en god ting ved Swing OS, det er også, at den finder automatisk ens printer. Du skal ikke lægge nogen driver ind. Når du installerer en Windows, så skal du lægge en masse driver ind. Det skal du ikke på den her. Den finder det hele. Sætter du webkamera til, når du kan bruge det med det samme. Der er ikke noget med nogen driver eller noget. Det kører bare. Og ja, lad os kigge på nogle programmer. Men det her softwarecenter, det kan I selv lige kigge på, hvis I får sådan en Sorin lagt ind. Vi kan prøve at starte med LibreOffice. Den kommer her. Og den kender I nok fra Windows af, og så går I bare ind og siger, jeg vil jo have et Write-dokument. Og værsgo, der har I et Write-dokument. Og jeg kører den så fanebaseret, hvor man så kan vælge heroppe de forskellige faner. Det er LibreOffice'en. Ganske udmærket tekstbehandlingsprogram. Og jeg håber lige igen, der var mig, jeg var lidt for hårdt til her. LibreOffice'en, jamen, der har I tekstbehandling, I har regneark, I har præsentation, I har et tegneprogram, I har nogle matematiske formler, og der er database på den her også. Og det er selvfølgelig en ny version, fordi det er en Flatpak, og den bliver automatisk opdateret via softwarecenteret. Så har vi OnlyOffice. Nej, der klikker jeg ikke over. Jo, den kommer der. Der er OnlyOffice. Der har vi så et dokument, regneark, præsentation og pdf til at lave pdf-filer med. Og det er så også den nyeste version.
Og den kan jeg selvfølgelig også sige moderne dark anvendt. Sådan der. Og man kan også sætte den i grå. Den tager bare moderne dark, sådan der. Sådan her. Og den er også gratis. Og den er version 9.2. Og der kan man have, og den er optimeret til at være kompatibel med Microsoft Office dokumenter. Så har vi skrivebussen. Skrivebussen, det er jo så open source desktop publishing. Den svarer til InDesign, hvor man kan jeg ved så ikke lige, når jeg den skal lige arbejde, en skrifttype kan se, der kommer den. Sådan der. Det er så skrivebussen, hvor man så kan arbejde nogle dokumenter herinde, og lave pdf-filer, e-pops, filer til print. Og så kan jeg lige vise jer Gimpen. Den minder en lille smule omkring Photoshop. Sådan her, det er Gimpen. Den ser sådan ud. Kan mange ting, men man skal nok lige sætte sig ind i den. Og alt det her, det kan man justere sådan lidt. Passer til en. Sådan. Darktable, det er til RAW-filer. Så har vi RAW-terapi, det er også til RAW-filer. Digital, det er til begge typer filer. Lollipop, det er en MP3-afspiller. VLC-playeren, den kender I, det er til at afspille video med. Handbraken, det er til at konvertere video med. OBS Studio, det er den, jeg bruger til at optage den her screencast med. Og Kden Live, det er videoredigeringsprogram. Og herover der har vi så vores statusbar. Der har vi så, der kan vi så se notifikationer. Notifikationer herover. Den var slet så lige. Her der kan vi så se, hvordan den kører. Hvad ting der er slået på. Den kører på kabel, den er ikke på wifi, der er bluetooth, natlys, mørkstil, strømbesparelse står på ydelse, og den er connected til min OnePlus Nord 5. Så, det bruger man det område til. Og det her, det er for lige at smide en enhed ud. Så det er faktisk Surin OS. Jeg kan lige vise jer hjemmesiden. Så tager lige den der. Det er hjemmesiden, og hvis I skal downloade Surin OS, så kan I købe Pro-versionen, den koster 379 kroner. Så har I alle opdateringer fra 18 indtil 19. Når I så skal købe Surin OS 19, så skal I betale et beløb igen. Men alle de der apps, der ligger i Pro'en, dem kan I faktisk hente i en gratis version. I skal bare hente den, der hedder Core. Det er den, jeg kører på, og den er gratis. Og er man studerende eller sådan noget, så er det selvfølgelig Education, man henter. Så den her downloader man, og for at lave en bootbar USB-stik, der bruger man den her. Der bruger man den her. Der downloader man lige Etcher til at lave sådan en bootbar USB-stik. Den har jeg også liggende her på min Surin OS. Så lukker jeg lige det her ned her.
Så det er bare, det var lige en introduktion til Turin OS. Jeg håber, at, at vi tager det lidt til jer. Og så lad lige være med at, hvis I har en gammel computer derhjemme, der ikke kan køre Windows 11, og som, hvor 10'eren den er ved at være færdig på. Prøv at smide det her på. Jeg får et skide godt system, der kører hamrende stabilt. Og jeg kørte det som sagt på sådan en gammel 6. generations computer, jeg har købt det godt til billige penge. Og det virker. Det er stabilt, og det fungerer. Det var bare det. Tak for nu. Vi ses.